Nu laver vi en tænkt situation. Det her, det er Coco. Det er Coco. Hvis ikke hun vil op til dig, for eksempel, og sætte hånden hen til hende, jamen så dækker du bare den der over hende. Snups. Det har hun vendet sig til. Ja, yeah, det er sådan, ja. Yeah. Ja, yeah, det er så fint. Ja, yeah, det er så fint. Og så tager du hende bare ind i buret. Eller væk fra der, hvor hun ikke må være. Se, så elsker hun at gå på gulvet. Ja. Yeah. Man skal altså virkelig passe på, hvor man går her. Fordi Coco og Fnuggi kan virkelig godt befinde sig meget på gulvet herinde. Ja, kuk. Hurra. Hurra, siger du hurra. Siger du hurra, og så elsker hun altså også at kravle op i den der snor der. Den her snor. Gås, kom, Coco. Juhu, kom. Men hende skal man altså holde øje med hele tiden, når hun er herinde. Fordi hun vil også meget gerne flyve over på bordet der. Og det må hun ikke. Hun må godt være der, og hun må være her. Og hun kan være over på stolene der. Men hun må ikke byde i duen. Så gør man det, at man afleder hende. Man kan ikke skælde hende ud. Man tager bare væk og afleder hende. Med hensyn til Goya, så skal du være vant til efterhånden, at han vil hele tiden have øjne i nakken på dig. Han vil holde øje med dig hele tiden. Du vil hele tiden føle dig kigget på af ham, fordi han holder virkelig øje med det hele. Specielt hen derovre. Lige nu skriger de ikke, men normalt, hvis det er, at de har sådan en omgang, hvor de sådan sidder og skriger til hinanden, det kan godt være irriterende for ørerne, så kan man altså lige gå herind, sørge for, at de er inde i rummet derinde, og så lukker vi bare døren hertil. For den er rimelig lydtæt. Ja, se, nu er Coco på vej ud på toilettet. Hun vil gøre alt for at komme derud, fordi hun elsker simpelthen at være herude og hænge i mine gardiner og ødelægge alt, hvad der kan bides i. Så der må hun altså ikke være alene ude mere. Desværre, lille ven.